Kan du ikke hoppe sammen med mor? Kom og hop sammen med mor. Kom her. Så hopper vi. 1 og 3. Der er også nogle mennesker, der er i. Åh ja. Kom så. Ja. Du er super dygtig til at høre op, hvad, Magnus? Er du klar? Ja. 1, 2, 3. Hop. Er det skålen, der trækker mere? Hop. Hvor skal det trænge til mere? Trænger den lige for noget mere?